Det vil sige, det er meget tit, når man har en eller anden dims, man køber i sit hjem, eller et møbel, som de her små metalskabe, man kan købe i IKEA eller andre ting, så er de jo lavet af tynde metalplader, som bliver bukket. Og det kan jo synes trivielt, men det er faktisk, kan man sige, et klassisk håndværk at være pladebukker, for eksempel til biler, motorcykler, karosseridele og den slags ting, men også til alle mulige andre ting. Og det kan være ret svært at gøre, men heldigvis så er teknologien hjulpet os, og I er godt hjulpet af, at der findes det her dejlige tool, der hedder Fusion, hvor I nogen har lavet det her sheet metal tool, som gør, at I kan designe ting i metalplade, som skal bukkes. Det vil sige, at man rent faktisk kunne sende noget ud til en fabrikationsvirksomhed, eller man kunne lave det selv, hvis man har en metallaserskærer, som vi jo for eksempel har på FabLab, og så kan man bukke ting. Så egentlig havde jeg tænkt mig, at jeg ville vise jer, hvordan jeg havde misbrugt det her sheet metal tool til at lave papkasser med. Og det kommer jeg lige til at vise jer, men jeg kommer ikke til at gennemgå hele designet, sådan som jeg havde tænkt, når jeg tænker, at det tager lidt for lang tid. Så i stedet for vil jeg modellere en lille iPhone eller telefonholder i metalplade og vise, hvordan det her system egentlig virker, og hvad der er inde i det, og hvordan man bruger det. Så jeg skal lige over og have startet lidt op her i Fusion. Og lukket det, jeg egentlig var i gang med her. Var i gang med noget andet. Yes, så jeg skifter lige. Share desktop. Kan alle se min skærm nu? Det håber jeg. Ja. Yeah. Fint. Så, til at starte med, så har jeg bare et tomt dokument her. Og jeg går lige over, jeg trykker over i Learning Projects her, hvor jeg har alt muligt mærkeligt rod. Og så starter jeg med lige at save mit projekt. Kalder den Sheet Phone Folder. Og den ligger her. Så jeg siger save. Og nu har jeg så et projekt. Så starter jeg, som jeg ville gøre med alle mulige andre projekter, med at lave et component, men jeg gør det ikke i Solid Workspace, jeg gør det herovre i Sheet Metal Workspace, fordi så får jeg nogle muligheder op. Man kan se her, at igen ændrer toolbaren, så der kommer nogle nye forskellige funktioner her. De mest væsentlige, læg mærke til her, det er det, der hedder Flange, som er det tool, vi rent faktisk bruger til at bukke ting med. Så er der noget, der hedder Create Flat Pattern, som er, når man er færdig med at designe det, hvordan man får det så lagt ud flat, sådan så at man rent faktisk kan skære det ud på en laserskærer eller en TNT-fræser eller noget lignende. Så jeg starter med at lave en new component, og så kan I se, at i modsætning til, hvordan det normalt er, så når der er her i Type Metal Sheet i stedet for Standard, så får jeg nogle muligheder her. Der er noget, der hedder Sheet Metal Rules, som jeg så kan bruge til at vælge det materiale, jeg forestiller mig, at jeg skal lave det her af. Og I kan se, at i mit library har jeg en masse ting her, der hedder steel, stainless steel og aluminum. Og det er enten i millimeter eller inches, og i forskellige tykkelser. Og jeg har lavet nogle selv, blandt andet kan I se, at jeg har lavet en her, der hedder cardboard, og den kommer vi lige til at kigge på, hvad for nogle indstillinger der er i det. Til at starte med, så vælger jeg bare steel, og det er 2 mm steel, jeg kan se her, når jeg folder ned, og jeg vælger den og siger OK. Nu har jeg så et nyt sheet metal component, og når jeg folder det ned, så kan jeg se, hvad det er for en rule, der er brugt til det her. Og de her rules er væsentlige, fordi de fortæller noget om, hvordan materialet arbejder, når man bukker det. Jeg tænker, at hvis I forestiller jer, at man bukker en 2 mm stålplade, så i modsætning til så mange andre materialer, så kan stål rent faktisk strække sig en lille smule, når man bukker det, og det vil sige, at det laver sådan en fold, som gør, at der fylder noget, eller som ligesom har en udstrækning, når man bukker det. Det bliver ligesom strukket en lille smule. Og det er det, vi kan udnytte, og det er det, vi kan bede Fusion om at styre for os, når vi laver de her på. Okay.
Så det næste, jeg gør, det er, at jeg starter med en sketch, som jeg vil gøre med alle mulige andre ting, og jeg lægger den ned her på fladen. Og faktisk burde jeg måske have noget at tegne op imod. Det var faktisk sådan, at jeg har en størrelsesting, for jeg tror, jeg har downloadet. Så lige jeg venter med sketchen, og så henter jeg lige en telefon ind her. En iPhone 11, insert into current design, så har jeg noget, jeg ligesom kan arbejde med. Og den er her, hvis jeg lige vælger et andet point at dreje den om her. Se, så vender den rigtigt. Yes, så er vi okay til det. Så nu kan man sige, at jeg har den, og så har jeg en lidt størrelsesfornemmelse. Og det var, jeg lige skulle flytte den lidt op. Den her. Se, den svæver lidt heroppe. Det er cirka herover overfladen, jeg gerne vil have den siddende. Og måske jeg lige skulle rotere den en lille smule. Den står 10 grader. Sådan der. Der vil vi faktisk gerne have den til at stå sådan cirka. Okay. Så her er min telefon, og så kan jeg gå i gang med at tegne. Laver en ny sketch på planet her. Capture position beder den så om. Og jeg kan se, at jeg ligger her under telefonen. Okay. Så jeg starter med at lave en rektangel, som ligesom skal være bundpladen i mit design. Og nu kan jeg jo se, at jeg skal have en eller anden tykkelse i forhold til telefonen. Det synes som om 50 mm i bredden, og måske 10 cm, 90, 9 cm i længden vil være passende til at få den her til at ligge rigtigt. Så hvis vi siger, at det er den bundplade, jeg har, og den vil jeg så godt lige lægge lige under telefonen. Jeg slukker lige for telefonen, så jeg kan se den. Og så laver jeg lige en construction line ned her. Og sætter midpoint her til midpoint på den her. Nej, hov. Den der. Ind på midpoint af den der. Sådan, nu lægger den fast. Og det ser fint ud. Finish sketch. Så nu har jeg den her plade. Og det første så, normalt ville jeg også vælge måske at extrude den. Her der bruger jeg så mit flange tool, som ligger heroppe. Og når jeg aktiverer det, så kan jeg lave flanger, som det hedder på dansk. Og det første, jeg gør her, det er, at jeg klikker på min sketch, og det giver automatisk min valgte sketch en udstrækning, som svarer til den 2 mm stålplade, jeg har valgt her i min rule under komponenten. Og det vil sige, det er nu i den forstand en ny stålplade, som jeg har valgt. Så nu ligger den her, og bare for at gøre det rigtig flot, så vælger vi at gøre den i stainless steel, så jeg vælger lige at smide en appearance på allerede fra starten. Undskyld. Og jeg har nu den her stålplade, og jeg kan tænde for telefonen igen, og jeg kan se, at den svæver heroppe. Så vi skal have lavet et eller andet, som der kan balancere den her telefon ud fra den her stålplade bund. Så vælger jeg at trykke på flange igen. Jeg har lavet en hotkey for den, så jeg kan tænde den herfra. Og jeg kan så vælge den kant, jeg gerne vil bukke fra. Og hvis jeg vælger den nederste kant her på stålpladen, så vil den bukke nedad. Hvis jeg vælger den øverste, så vil den bukke opad. Så når jeg vælger den her, så kommer der her en edge, full edge, og jeg kan vælge nogle forskellige ting her om, hvordan den skal bukke. Så når jeg trækker i den her pil, så er modsætning til, at jeg normalt laver en extrude, så kan I se her, jeg laver faktisk en bukning, og hvis I ser den her fra siden, så kan I se, at den har ligesom sådan en afstand fra kanten, som er det, det ville svare til, hvis jeg bukkede det her i stål. Og den kan jeg så give en længde, og jeg kan
rotere. Jeg kan vælge, hvor kraftigt bukket skal være. Og jeg kan se, hvis jeg kigger hernede, så lige gør den lidt kortere, og jeg kan se, så kan jeg se, at den her indersøm og yderkant, den ændrer sig afhængigt af vinklen. Det vil sige, jo mere jeg skulle bukke den her stålplade, jo mere runding vil jeg få for at få det her til at fungere. Det er sådan, stål vil arbejde, hvis man puttede den her stålplade ind i en pladebukker og bukkede den selv med håndkraft. Så jeg tænker, jeg skal lave en bevægelse, som er cirka, skal vi sige, 80. Tænder for telefonen igen. Den er deroppe. Og så skal jeg nok lidt højere op. Det kan jeg flytte på bagefter. Jeg tror, at det passer nok meget godt med 9 cm. Så kan jeg flytte telefonen lidt bagefter. Fint. Så nu har jeg lavet det første buk. Nu siger jeg OK til det. Og så skal jeg bruge en ny flange tool her til at lave et nyt buk. Og der vil jeg så gerne bukke den cirka ned, sådan så den følger telefonen. Så hvis jeg lige går left her og trækker ned, så kan jeg se, at den er ikke helt i vinkel med telefonen. Den skal derned 150 grader, så passer den sådan cirka med telefonen. Og så skal jeg ned til bunden af telefonen, som er cirka der. Så nu har jeg lavet 3 buk i stålplader, så nu skal jeg have noget, som så kan telefonen kan stå i. Det sidste buk her. Igen åbner mit flange tool. Og jeg så kan lave en kant, den står på her. Jeg tror, de der 12 mm er nok meget godt. Yes. Jeg kan altid ændre lidt på det igen bagefter. Og så vil jeg gerne vinkel ret op. Og lige lave en lille kant. Måske bare 6 mm her, som gør, at telefonen ikke falder ud. Fint. Nu har jeg lavet den basis shape til min holder, som telefonen skal stå i. Nu kan jeg så placere telefonen ned. Jeg kan lige bruge min align command. Og vælge at sige, at den der flade der skal ned og ramme det her midtpunkt. Og der. Sådan der. Åh, nu bliver jeg helt forvirret, hvor jeg er henne. Der. Åh, det ser ud, som om den har roteret den. Så det kunne jeg godt tænke mig, at vi lige vendte den om. K. Så skal den lige lidt op. Components. Der. Og det skal ikke være helt 20 mm, det skal kun være 18 mm. 17,5. 17 er meget godt, så står den rigtigt. Capture position. Så nu har jeg så telefonen stående, hvis min computer ellers synes, at det er sådan, det skal være. Ja, så nu kan jeg se, nu har jeg lavet en stander her til min telefon, som den står i. Og den er jo ikke helt færdig. Jeg kunne godt tænke mig at lave nogle flere ændringer. Der skal for eksempel, er der jo et hul her, hvor der skal, eller et stik, som telefonen skal kunne lade, mens den står i stikket. Så jeg skal lave nogle ekstra ting på det her. Og så kan man sige, hvordan kommer jeg så til at tegne noget her? Det virker enormt besværligt at skulle tegne på de her bukkede og runde overflader. Det er der en løsning på, fordi jeg kan simpelthen unfolde hele mit design ved at trykke på unfold. Så kan jeg vælge, hvad er min stationary entity, altså hvad er det for en flade, som det hele står på. Det er den her bund.
så vælger den automatisk at folde alting ud, og I kan se, at den har sådan nogle ekstra elementer, som er der, hvor der er buk, som er tilføjet til længden af det her stykke metal. Så jeg siger OK til det. Nu er det så foldet ud, og I kan se, at jeg har fået en ekstra unfold-sektion her, hvor jeg så nu kan lave ændringer. Så hvis jeg kigger op fra toppen, så det her i virkeligheden, det jeg har lavet, det er bare et stykke firkantet metal. Så at det her oppe, der hvor telefonen er, så der skal jeg ligesom have et hul. Så starter med at lave en sketch på den overflade, og tegner en rektangel her. Cirka 60 gange 20. Så OK til det. Og så bruger vi midpoint constraint til at midpointe den her rektangel. Og så vil jeg gøre, at den er lidt rund heroppe, så jeg finder midpointet her. Laver en cirkel, og nu bruger jeg lige trim-kommandoen til at fjerne nogle af de streger, jeg ikke skal bruge her. Så nu har jeg cirka den form, jeg gerne vil have. Så jeg vælger den her profil. Og så extruder jeg den ned til bunden. Så OK. Nu har jeg så lavet en cut. Og i virkeligheden skal jeg også have et sted, ledningen kan gå igennem bagpladen her. Så på den skal jeg også lave en sketch. Og så laver jeg en, det der hedder en slot, overall slot, her ind i midten. Og det kunne være, at jeg lige skulle tilføje en hjælpelinje til mig selv. Så tager jeg en construction line her ned i midten. Og så laver jeg den her slis. Som sidder her. Det skal være, lad os bare sige, 40 gange. Og den er 90 grader på. Fint. Og den skal så være 10 mm bred. Sådan. Nu fik jeg så desværre lavet den som construction line, men det kan jeg hurtigt lave om og vælge alle linjerne i den. Tryk på X. Nu har jeg så den her, som jeg så kan vælge at extrude igen. Og jeg siger distance to object. Cut. Så nu har jeg lavet de her ændringer på min telefonstander, og så vil jeg i virkeligheden gerne tilbage til det færdige, altså når den er bukket, og så trykker jeg heroppe i menuparen på Refold Faces. Så kommer jeg tilbage til mit oprindelige design, og nu kan jeg lave de allersidste justeringer, som for eksempel at komme nogle fillets på, som lige runder hjørnerne. På design. Der. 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 Skal vi sige 3 mm. Ja, det passer meget godt. Og jeg kan også godt tænke mig en runding på baseplaten her, som er måske 20 mm. Ja, det ser meget pænt ud. Så nu har jeg faktisk en færdig telefonstander lavet ud af et stykke metalplade. Og hvis jeg tænder for telefonen igen, så kan jeg se, at den kan stå her, stikket kan komme ud der, og ledningen kan gå ud igennem bagsiden her. Det ser jo meget fornuftigt ud. Og det tog mig ikke særlig lang tid at bukke det her i en metalplade. Og det der så ligesom er nu, det vil jeg så gerne have ud som et dokument, jeg kan putte ind i en metallaserskærer, den vi har op på FabLab, og skære den her ud og bukke den på plads. Så det gør jeg ved at oprette det, der hedder et flat pattern. Og det flat pattern, jeg trykker på knap her, flat pattern, og så skal jeg vælge en stationary face. Det er den, den står på her. Og så siger jeg OK til det. Og så laver den nu en helt flad tegning, et pattern, som jeg så kan, hvor i der er indlagt de her bukke elementer, som jeg så får ud som sådan nogle streger, jeg rent faktisk kunne vælge at
bruge til at få laseren til at markere, så jeg ved præcis, hvor jeg skal bukke for at få mit færdige produkt. Og det her flat pattern, det kan jeg så eksportere ud som en DXF-fil. Og den DXF-fil kan jeg tage direkte ned på en USB-stik og smide i en laserskærer og skære direkte. Nogle spørgsmål? Fantastisk. Jeg synes også selv, kunne du, kunne du vise, hvad for nogle parametre man skal ændre, hvis man vil gøre det i bølgepap i stedet her? Ja, det kommer jeg til. Nu har vi bare lavet det her i stål, som Nicolas nævner, og man kan så bruge andre materialer. Man kan faktisk hacke det her. Det er egentlig ikke tænkt til formålet, tror jeg. Jeg tror egentlig, at dem, der designede det her, bare havde tænkt sig, at man skulle bruge det til stål. Men man kan rent faktisk bruge det til andre ting. Så når man laver de her bukninger, så er forskellige materialer, stål, rustfrit stål, aluminium, og tykkelsen gør, at forskellige materialer ændrer sig afhængigt af, hvordan de bliver bukket, og hvad for en materiale det er. Så de er ligesom defineret på forhånd. Nu kan jeg trykke her og sige Finish Flat Pattern, og jeg kommer tilbage til den måde, mit objekt var set på. Så jeg har egentlig også hacket det her system til at arbejde med cardboard. Det er ikke noget, jeg kan tage æren for. Jeg har set en, sidder og kigget en lille YouTube-video med nogle gutter fra Autodesk, som laver det her til at starte med, men det er faktisk rigtig, rigtig praktisk. Jeg går tilbage her. Jeg åbner cardboard boxes. Jeg har så lavet en boks her. Og her kan I se, at det her det er en sådan en klassisk papkasse, som man får ting i fra PostNord. Og den er i virkeligheden lavet af forskellige bukninger i et stykke helt almindeligt pap, og jeg har gået ind her i Sheet Metal Rules, og så har jeg oprettet mit eget design i cardboard, og hvis jeg går ind her og klikker på skrivning, så kommer selve den her rule op, og man kan se nogle forskellige ting om, hvordan jeg har gjort for det. Normalt så kan man sige, at når man bukker en metalplade, så gør den det, at den ligesom strækker materialet. Men det sker jo for eksempel ikke med pap, og derfor så er der nogle forskellige ting, der ændrer sig her. Så jeg har valgt det pap, vi har på FabLab, og det er cirka 3 mm. Og så er der noget her, der hedder en K-faktor, og det er den her strækningseffekt. Den er målt i procent, og her har jeg bare givet den 0, fordi der er ikke noget, der strækker sig nogen steder, når man bukker pap. Det bukker faktisk og bliver helt lige kant. Så har jeg spurgt den om, hvor tyk bukket er. Og det her, der er bukket fuldstændig identisk med tykkelsen af materialet. Og hvis jeg zoomer ind, eller hvis jeg lige kan se kanten hernede, så kan jeg se, at den ændrer ikke ligesom tykkelse. Der er stadigvæk, materialet er stadigvæk 3 mm, hvis det er det, så derfor er den sat til det samme som thickness. Så er der noget, der hedder bend conditions og corner conditions. Og i bend conditions, der er den her bend radius. Og bend radius, det er, hvor meget bukket tilføjer til selve længden af designet. Og med stål er der som regel her, den er cirka identisk med thickness, det vil sige, at man, når man bukker noget, så tilføjer man de her 3 mm. Her har jeg lavet en bend radius, som er thickness divideret med 6, det vil sige, at den er meget skarp og meget og tilføjer næsten ingen ekstra længde til materialet. Så har jeg i corner conditions her, så lige streger den her ned, så under two bend intersection, så den relief shape, altså man kan sige, den form, som kant, den yderkant og indre kant får, den er
I stedet for at være rundt, så er den her square, det vil sige, at den er helt firkantet, fordi hvis I forestiller jer sådan, som bølgepap er, så er der den her indre struktur, som kollapser, når man bukker det, og det vil sige, at den bliver næsten helt vinkelret på selve materialet. Det er de ændringer, jeg har lavet for at arbejde med pap i stedet for med stål. Og det giver så, som I kan se her, de her former. Hvis jeg går tilbage i tid, så kan I se, hvordan jeg har bygget det op. Starter med en sketch. Der, som er grundbasen. Og så bygger jeg først bundpladen op, siderne op, kommer en kant på der. Den kant, den skal ligesom indeholde de ting, som det bliver bukket ind i den her papæske efterhånden. Så kan I se, der kommer ligesom sådan et buk ned. Og så laver jeg huller nede i bunden af kassen, og så laver jeg sådan nogle tappe, der ligesom stikker ud eller stikker ned igennem her, som ligesom låser det hele sammen. Det er sådan meget klassisk papæske design, som jeg jo dybest set har tyvstjålet fra en kasse, jeg fik nogle ting i på lappet. Så laver jeg en bagside, som bliver foldet ind. Hvis jeg gør en ting, som man kan gøre her, som er rimelig snedig, jeg kan ligesom højreklikke på min body, og så kan jeg ændre dens opacity, sådan så den bliver lidt gennemsigtig. Hvorfor kan jeg ikke få lov til det? Hallo? Nå, nu ser jeg, om jeg kan gøre det her. Sådan der. Så kan I se, at jeg har nogle flapper, der ligesom går ind i det space, jeg har lavet. Det mirror jeg så til forsiden, eller så starter jeg med forsiden og laver bagsiden, det kan jeg ikke helt huske. Så nu har jeg lavet toppen her, den kommer på hernede fra, og den tilføjer jeg så igen en flap nedad, og tilføjer nogle kanter på her, og så sådan nogle flapper, der bukker ind. Og dem retter jeg så til med at unfolde den her. Og laver nogle tilføjelser til, sådan så den får en rundet kant hernede. Og så folder jeg den igen og får det her resultat. Det giver så, til sidst får jeg så, kan jeg lave et flat pattern. Ved at vælge bunden. Sige OK. Og ud får jeg så den her form. Den her tegning, som er i virkeligheden den ufoldede papkasse. Den kan jeg så eksportere ud som en DXF, putte ind i en helt almindelig laserskærer sammen med en ark pap, og så kan jeg skære den her kasse ud. Jeg kan ovenikøbet bruge nogle af de her streger i tegningen til at lave sådan nogle små prikker, som jeg kan folde efter, når det hele er færdigt. Og sidst men ikke mindst, så har jeg også lavet den selvfølgelig i en parametrisk version, som jeg lige loader her, hvor at jeg har lavet præcis det samme design, men jeg har så lavet det som et parametrisk design, det vil sige, at jeg kan gå ind i mine parametre her og vælge, hvad for en størrelse kassen skal have. Her har jeg en højde på 10 cm, den kunne jeg vælge at sige skulle være 15 cm. Og så opdaterer hele designet. 3, 2, 1, regne. Det er nogle gange lidt tungt. Og så får jeg i virkeligheden en helt ny kasse med de dimensioner, jeg har brug for. Det vil sige, at hvis jeg skal sende noget til en eller anden ude i byen, med noget vi har lavet på FabLab, så kan jeg tage et mål af det, jeg skal have nede i kassen. Og så kan jeg gå ind her, og så kan jeg sige, at jeg skal have en kasse, der har den her dimension. Og så får jeg automatisk et flat pattern ud. Der er selvfølgelig en grænse for, hvor stort jeg kan lave det, fordi der er kun en vis størrelse pap, vi har på lappet. Men jeg kan vælge at aktivere mit flat pattern her, og så får jeg en design ud, som jeg kan putte ind i laserskæren og skære ud. Det er ret smart og super brugbart. Nogle spørgsmål til det? Fint. Godt nok.
Jeg tænker, at hvis I går i gang med at bruge det, eller har brug for, og så kommer der nok nogle spørgsmål, og det må vi jo så tage efterhånden. Her er vi tilbage til selve telefonholderen. Og yes, så har jeg ikke mere at sige til det. Det tog cirka en halv times tid, det var også, hvad jeg havde forestillet mig. Så er resten af dagen jeres til at arbejde med.